dag skal vi tale om torsk. Det her, det er en smuk vesterhavstorsk, der er helt frisk. Det kan man se på de klare, klare øjne, og så på, at den har knaldrøde gæller indeni. Kødet på torsken, det er meget, meget magert. Cirka 0,4% fedt er der i sådan en fætter her. Det vil sige, det der med 200 grader i 10 minutter og 15 minutter, det er ikke godt for fisken. Lav temperatur, 100 grader, fold halen indunder, og så bag den i ovnen cirka 40 minutter med en masse urter ovenpå, så har du aldrig fået bedre torsk. Lav temperatur, lang tid. Verdens bedste fisk. God fornøjelse.